Det er da vist nogenlunde fest, det der, Bim. Eller Ben. Er det ikke? Skal vi over og hjælpe dig, hva'? Sandsynligvis bare en laks, der skal ud. Men den går godt nok tungt, som den har ude. Det går med. Den går sgu da tungt, den der. Hæber fornemmer herovre fra den her side, men alle folk går derovre. Ja, men så. De trykker herovre. Ja. Det er meget normalt, at Mads. Der ligger lige en fiskrog her. Han bliver fanget. Ja, der er fisk på. Er det ikke på nok? Stor fisk. Ja, jeg tror altså også. Ej, laks. Synes jeg nok, jeg kunne se på farven. Skal han ikke lige i luften engang? Det er en meget fin fisk, faktisk. Og den er ikke slut endnu, Ben. Ja. Det er også fed. Det er det, der holder en ung. Jeg tror, hvis han står her hele dagen. Tror du? Tror du ikke, den slægte den op? Nej, den skal bare sættes ud igen. Det er en laks, ligesom den du fangede. Bare lidt lille smule større. Den går fandme tungt, der. Ikke længere ved mig. Hvor der bliver meget dybt. Kun til kanten. Ja, de sagde, der var en fod. Hver dag man ser en, der lander en laks på den måde, så fandt ikke bare helt ud af. Den ser jeg flot. Ja, den sidder oppe i overkæben, gør den, ikke? Der var den.